Det er Helle fra Carl Henning Pedersen og Else Elfeldts Museum. Jeg vil bare lige starte med at sige tusind tak for sidst. Hvor var det bare fedt, at I var taget herud på museet for at opleve Carl Appels kunstneriske univers sammen med mig. Det var bare så skønt at opleve, hvordan at vi sammen kunne tale om kunsten, og at I også kunne være i gang med nogle øvelser undervejs. Måske kan I huske, at da I var her, så sagde jeg, at jeg ville sende en udfordring til jer, og det er simpelthen den, der kommer her. Udfordringen, den skal handle om den lille fyr her. Måske kan I huske ham fra på besøget, at vi talte om den her skulptur, der hedder Kylling, som Carl Appel lavede i 1951. Vi talte lidt om, hvordan den her kylling hang sammen med en kylling fra virkeligheden, og så sad I hernede på gulvet og lavede nogle tegneøvelser. Og nu er det simpelthen tid til, at vi skal arbejde videre med den. Skulpturen her, den har Carl Appel ligesom formet op med sine hænder. Så har han senere bemalet den først med den hvide farve, I kan se her. Og så har han malet forskellige detaljer i nogle af de her meget smukke, klare farver. Ja, det er det, vi skal arbejde videre med. Nu er jeg rykket her til mit lille værkstedsbord og vil vise jer, hvordan I om lidt skal i gang med at lave jeres eget bud på en kylling. Og ligesom vi talte om, da I besøgte museet her, så handler det altså ikke om, at I skal lave en kylling, der ligner virkelighedens kylling. I skal selvfølgelig lave jeres egen fantasikylling. Det skal være en skulptur, og det er en skulptur, vi skal lave ud af nogle ret enkle materialer. Jeg har fundet nogle gamle aviser her, og det skal I også finde. Så handler det egentlig bare om, at man skal starte med at bruge aviserne til at forme en krop. I bestemmer selv, hvordan jeres krop skal se ud. Altså, det er jo kun fantasien, der sætter grænser. Når man synes, at nu har jeg sådan en god grundkrop her, så skal man bruge noget tape. Tapen bruger man til ligesom at sætte rundt om det hele, så det bliver lidt mere stabilt. Så her er det bare med at gå amok og tape på kryds og tværs, indtil hele overfladen er dækket. Og whoopty, så har vi allerede en god kyllingekrop. Men det kan jo ikke gøre det alene, fordi kyllingen skal selvfølgelig også have et hoved. Og hovedet laver man egentlig på samme måde ved at forme det ud af vin. Og her bestemmer man jo selv, om det skal være et aflangt hoved, et rundt hoved, eller hvad man har lyst til. Det er bare jer, der bestemmer jeres fantasi. Der taper man også igen. Min kylling her, den skal selvfølgelig også have nogle ben. Og til det så er sådan noget bølgepap her helt genialt. Man kan nemlig rulle det her lidt, og så får man ret hurtigt nogle ret stabile ben. Når man sådan har rullet et stykke, så kan man jo klippe af og give benene den længde, man har lyst til. Nu er det fantasien kommer ind igen, fordi I bestemmer altså, hvor mange ben jeres kylling skal have. Vi så jo, at Carl Appels havde 3, men det er helt op til jer, hvor mange jeres skal have. Når den er rullet, så giver vi den igen en omgang tape her, så den lige bliver lidt mere stabil. Yes. Og prøv at se, så har vi et rigtig godt kyllingeben. Bølgepappet her kan vi også bruge til nogle af kyllingens detaljer. For eksempel så synes jeg ikke, vi kan komme udenom, at kyllingen selvfølgelig skal have et næb og nogle vinger. Og et næb, det kan man så prøve at klippe ud. Jeg tror egentlig godt, jeg kunne tænke mig, at min kylling, den skal have et ret sådan langt, stort næb her. Så det klipper jeg bare ud, og så kan jeg igen lige give det lidt tape, så det lige bliver lidt mere stabilt. Her kan I jo også bare bestemme, fordi det kan jo godt være, at jeres kylling ikke kan nøjes med et næb. Måske skal det have flere næb. Måske skal næbet ikke engang sidde på hovedet, men på kroppen. I bestemmer.
På samme måde som med næbet, så kan I også i bølgepappet klippe nogle vinger ud. Det er vi også nødt til at have til kyllingen. Og her er det kun fantasien igen, der sætter grænser. Hvordan skal jeres vinger være? Jeg tror faktisk, mine de skal være sådan lidt runde i det her, kunne man godt lave. Og igen, så kan man jo selv bestemme, skal de kunne blafre lidt, eller vil det være rart? Måske alligevel, der kommer lidt stabilitet for tapen. Det kan man sådan lige eksperimentere lidt med og finde ud af, hvad fungerer godt til min kylling. Ja, jeg tror det her det er en god kyllingevinge. Jeg skal måske lige klippe den lidt til, den blev lige lidt for stor. Sådan. Den kan vist godt bruges. Når alle elementerne her er på plads, så skal de selvfølgelig sættes sammen. Og det gør man meget enkelt med en limpistol. Så med limpistolen, der limer I sammen. Man kan jo sidde og lege lidt med, hvor skal hovedet være. Måske ville det være mest klassisk, det var her. Men måske kunne det også være sjovt at have hovedet her. Så kan man lime sit næb på, og vingerne, fødderne osv., så man på den måde får samlet sin kylling. Og nu skal I se, fordi jeg har snydt lidt hjemmefra. Her kan I se, hvordan jeg har sat en kylling sammen af krop og hoved og de her detaljer, de her ben, så den er kommet til at se sådan her ud. Efter at delene er sat sammen med limpistolen, så har jeg også fundet noget hvid maling, og så har jeg simpelthen været i gang med at male det hele hvidt, som I kan se her. På den måde så får man sådan en ensartet kylling, som også godt lidt kunne minde om Carl Appels, hvor grundfarven også var hvid. Og så er det tid til, at vi skal i gang med at lave nogle farverige detaljer her på kyllingen. Ligesom Carl Appel, så vil vi prøve at male detaljerne frem med de her 4 farver, nemlig rød, blå, gul og grøn. Hvilke detaljer man vil male frem, det er helt op til jer. Her er det kun jeres fantasi, der sætter grænser. Og jeg tænker, det kunne være fedt at prøve at arbejde ligesom Carl Appel, ligesom vi talte om, da I besøgte mig. Det her med, at han arbejdede meget spontant og gik med sin første idé. Så nu er den her pensel allerede dyppet i gul, så det er simpelthen den, jeg starter med. Og jeg tror, jeg starter med at lave en detalje her på vingen. Nu er min kylling færdig. Jeg har startet med at forme alle de her dele. Jeg har sat dem sammen med lim, malet dem hvide og til sidst arbejdet med de her farverige detaljer. Og nu er den ligesom jeg synes, den skal være. Nu bliver det bare mega sjovt at se jeres kyllinger, fordi hvis der er én ting, der er sikkert, så er det, de kommer helt sikkert ikke til at ligne min. Vi har jo alle sammen en forskellig fantasi. Når alle kyllinger er færdige, så glæder jeg mig bare til, at vi skal hente dem ud på jeres skole og samle dem inde på Herning Bibliotek i vinterferien, hvor vi laver en udstilling. Så vi ses inde på Herning Bibliotek til en festlig fernisering, hvor vi skal fejre alle jeres farverige Carl Appel-kyllinger. Hej hej.